Jeg har modtaget en pakke fra Water Speakers. Mega fede højtalere, som skulle fuldstændig af mange spiller høje op for skatten min. Mega fed kaffe. Nå, men de er sådan nogle virkelig fede højtalere. Der har været lidt bøvl med at få dem sendt, men altså, lad os se. Okay. Måske skulle man lige have sagt det der. Så fik man den med op, og det skal lige siges, det er lyd. Det er bare lyd. Og der er selvfølgelig link til Water Speakers nede i description. Okay, ja, får se her. Nej. Så indpakken. Her er så lige billeder af dem. I får revet dem ud her. Eller sådan en tom papkasse. Så får du sådan en lille pakke her, i hver ende. Og så er den, du kan både sætte den til din computer, og du kan have den som din jackstick på telefonen. Du kan få den til at spille der. Okay, det er lige her, hvor man godt lige kunne bruge en saks. Heldigvis har jeg den her. Okay, så skal jeg lige op her. Og sådan. Så fik vi den her ting her. Så kommer vi ind her. Sætter de dejlige højtalere. Og det første vi får med, det er et eller andet til. Og vi har her en drive til min Nokia Lumia, fordi jeg har nemlig en til den jeg filmer med, fordi jeg har et ordentligt kamera, jeg kan spørge. Det er nemlig opladeren, og det passer nemlig til stikket til min Nokia Lumia med USB, så min USB en gang, og så den her i Water Speakers, fordi så kan jeg høre musik på min Nokia Lumia. Og her er det til iPads, iPhones, iPod, whatever you wanna use. Og så det er bare to jackstick til højtaler og fanden muligt at bruge. Her er det beauty. Okay, lad os trække den ud. Her er det beauty. Endnu som papkasse. Så har vi et stik her til min Nokia Lumia. Og så er der sådan, jeg ved ikke om I kan se det, men der er lidt vand i den. Det er faktisk rimelig lille forhold til hvad jeg havde forventet. Men den er faktisk sådan godt fast. Og hvad? Så vi lige her. Så vi af. Sådan ser Water Speakers ud. Så tager vi lige den her af. Voila, her har vi den. De er rimelig lille forhold til, hvis I måler med min arm her. Den svarte, det her er din hånd. Jeg forventede, at de var lidt større, men det gør ikke noget. Så jeg også prøver at tage en ny video. Jeg er ikke så god til at klippe, men jeg tager en ny video, og så får vi dem også se. Så hører de. Og jeg kan helt klart anbefale dem. Hvad kan jeg sige? Andet end de er fucking awesome. Jeg kan helt klart anbefale de her Water Speakers, Dancing Water Speakers rettere sagt. De er mega awesome. Og det var min første unboxing episode. Jeg håber I synes om den. Like, comment og subscribe.